God skat. Du har godt cyklet. Har du bamsen med at cykle? Den holder bare, at jeg tager cykler, men... Prøv at cykle en tur igen, må far se. Så cykler du tilbage til køkkenet. Ja, skal. Hvorfor skal du ellers bare gå? Jo, far, han skal ud, og han skal rejse nu, ikke? Skal du følge din far med i lufthavnen? Ja. Godt, skat, det er jeg glad for. Nå, skat. Ej, jeg skal ikke rejse med far, men vel. Du skal blive hjemme. Far kommer snart hjem igen, ikke? Det lover jeg dig, skat. Far, få et kys. Silver?